Det var lørdag morgen. Jeg var lige stået op. Jeg blev vækket af min kat, landede på min mave med et hop. Så gik jeg ud af sengen, så tøj på og børstede tænder, fordi det var rent magi, yeah. Så gik jeg ind på mit værelse, tændte for min computer, for jeg skulle ind på eBay og byde på en støvsuger. Men i stedet for at klikke på eBay, så kom jeg ind på Steam. Kunne ikke lukke for programmet, for slukknappen var fuld af lim. Åh nej, tænkte jeg, hvad gør jeg nu? Jeg skulle lige til at slukke min computer, da jeg så min fætter spiller Counter-Strike, yeah. Counter-Strike, yeah. Man skulle tro, at det var løgn, men det skulle rigtigt nok. Min fætter spiller Counter-Strike. Min fætter spiller Counter-Strike, ja. Jeg kunne se det, fordi vi var venner på Steam. Min fætter spiller Counter-Strike, Counter-Strike, Man skulle tro, at det er løgn, men det skulle rigtigt nok. Min fætter spiller Counter-Strike, ja. Counter-Strike, ja.